Det her, det er så Musikhuset i Aarhus, vi kigger på nu. Og det er et led i en lille historie i, her under uret, som vi kalder for et PS. Ja. Og et PS, det er bare sådan en lille kort historie, ikke? Ja. Og der fandt vi ud af, at vi måske lige kunne snakke lidt med dig. Ja. Fordi det her hus, vi nu har kigger på, vi går hen imod, ja. det er jo faktisk dit hus, ikke? Jo, det er mit offentlige toilet. Jeg kræver jo ved sidste valg, at jeg vil have det her pissoir tilbage foran Musikhuset. Ja. Og det har jeg så fået. Der står også H her, det betyder det Havgård. Ja, det kan både herre og Havgård. Ja. Det kan man sådan tage, som man vil. Men herre Havgård, det er jo led i din politiske virke, ikke? Jo, altså det var et punkt, jeg havde på min valgprogram, hvor jeg vil have pissoir tilbage foran Musikhuset, og jeg vil have gjort Fregatten Jylland kampklar. Og de to ting har jeg så fået igennem, ikke? Samtidig med det her, det er jo et storslået symbol, jo. Ja. Jeg mindes jo sådan en gammel italiensk ordsprog fra det Roms Universitet, der siger, når lort får værdi, fødes de fattige uden røv. Sig mig, var der ikke toilet over i det fine glashus derovre? Jo, men der er jo det problem der omkring sådan nogle fine steder, ligesom rådhuset. Det er specielt ældre folk, de går jo ikke ind sådan nogle steder, uden de har billet. Jo, altså. Nej. Det gør man ikke, nej, altså. Og der er jo tit demonstrationer og store ansamlinger på rådhuspladsen, det ligger lige her bagved. Ja. Og der så kan folk, de står og tisser alle mulige steder. Det minder faktisk om Københavns Karneval. Det lugter som Københavns Karneval, når vi har et eller andet sammenstilling. Ja. Kommer du her tit? Ja da. Ja. Jeg går sådan og sådan hygge. Det er nogle skæve folk, der passer dem. Det er sådan nogle... De har egentlig sådan en bevidst arbejdssky. Det er jo dem, jeg stiller op for. Sammenslutningen af bevidst arbejdssky. Og de hygger sig virkelig med deres job og er meget renlige og læser bøger og sådan noget. Ja. Hvad laver I så, når du kommer? Ja, så snakker vi jo lidt om, der er jo andre offentlige toiletter i byen, der godt kunne trænge til noget bemanding. Altså dem, der er uden bemanding, der er et ude ved sindssygehospitalet for eksempel, det er utrolig uhumsk. Altså. Der skal være nogen, der hver dag med klorin og rene karkle. Ja, ja. Du har jo en fortid på sindssyge hospitaler, ikke? Jo, jeg har boet 20 år som nabo til Risskov, ja, som er et af landets største. Hjalp du ikke også lidt til dig inden engang? Jo, jeg har gjort rent der. Jeg har været portør, og jeg har været i køkken. Og... Ja. Og alt det har også givet dig en baggrund for dit politiske virke? Ja, jeg ved da godt, hvad det er at lave noget. Og, altså, det, jeg jo går mest ind for, det er jo sådan, at man en gang imellem kan træde tilbage fra det, man laver, og så være virkelig stolt over det. Ja. Og slet ikke tænke på penge eller noget, som helst, men kun på sin egen tilfredshed over det. Klart det er lækkert, det her, jeg laver. Så der er ikke noget at sige til, at du laver et hus, for her kan man jo virkelig lave noget, kan man ja, sige. Ja, det kan man helt sikkert. Der kan man jo rigtig være dygtig.